jeg skal lave en let's play, og den begynder nu. Og nej, jeg har lavet, så jeg kan lige så godt bare lige blive ved med at bygge på den, mens I kan se det. Så. Hvad helvede? Jeg synes, jeg kunne høre noget vejr der, eller sådan noget. Eller, er jeg stadig der? Ja. Jo, jeg er stadig her. Det var på grund af, at... Wait a little bit. Det var ikke der, det var... Okay, fuck. Nej, jeg skal ikke have fuck. Go scale. Small. Normal. Large. Sådan. Men jeg fandt her en rift her. Det er ikke så pænt lang tid siden. Så. Som jeg egentlig ikke har udforsket endnu. Så er der en masse søde sager og kul og alt muligt andet, men vi skal faktisk grave det her ud. Time to go, bye, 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 home. Det er fucking god. We won't stop. Ej, men jeg sad lige og så fandt han Bart Baker. What About Love. Hans parodi af What About Love, den er fucking vild, der. Og parodi af, hvad hedder det? We Can't Stop med Miley Cyrus. Den er også bare god. Hvornår lavede jeg egentlig den her? Den lavede jeg for en halv time siden. Jeg kan godt se, at jeg ikke kommer særlig langt. Så. Men. Ej, jeg gider simpelthen ikke til det der. Nu sætter vi lige den der. Den sætter vi her. Hvorfor fanden går jeg ind i den? Men det er klar. Shit. Pis. Nej, det er ikke tændt for helvede. Jeg var på nuke her. Nej, det skal vi ikke til. Men mit mål er nok at få EVMC, solpaneler. Men som sagt, det kan ikke laves lige nu. For det har vi simpelthen ikke ressourcerne til. Så. No, we can't stop. Oh, we won't stop. Oh yes, you know. Oh, yeah. There you go, yeah. Det skete bare ikke det der. Pis.
var fandme godt, jeg satte et waypoint der. Helt seriøst, så langt væk. Det er fandme for dårligt, det der, mand. Jeg gider simpelthen ikke til at skulle svømme. Pisse. Yeah, we can't stop. We won't stop. Da, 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 da. Og jeg tror også, jeg kan få optaget en hel masse nu, hvor jeg er sommerferie. Nu er sommerferien så snart slut. Son of a bitch. Fucking okay. For det er okay, det er okay. For det er okay, okay. Nu skal jeg så bare lige finde... Der var den. Der. Så går vi så bare lige helt dernede. Now we can't stop. We won't stop. Mine ting, de er bare blevet slået ud over det hele. Alle mine ting, der. Ja. Nikolite, man. Fedt. Jeg var ikke så meget at bruge det til lige nu. Det var fedt bare lige at finde sådan nogle diamanter, der er lige... Okay, så vi skal faktisk... Nej, det gør vi efter lidt tid. Vi finder lige hurtigt nogle ressourcer. Det kunne være fedt, hvis vi fandt noget... Wow, safir og sådan noget. Og nej, det har vi ikke fundet endnu. Oj. Pisse, jeg tror lidt, det var diamant. Ja, så lige så godt lige komme ind med det sand der. Wendy's, yeah. Det kunne være så godt lige at finde nogle diamanter lige nu. Ej, pis, det var ikke diamant. Det var Nikolite. Pis. Yay, Ruby. Ej, Ruby. Jeg ved godt, jeg skulle fandme en spand lige nu. Vi skal også have en bedre mikrofon. Skal jeg sådan Blue Yeti der med popfilter, så kører det sgu. Ej, finder man noget. Så har vi lige nogle lidt bedre tools, eller i hvert fald en bedre pickaxe. Ej, okay, jeg skal virkelig have lavet. Jeg skal få noget jern, under. Så vidt I ved, så døde vi jo. Og alle de ting, alt det jern der vi havde, det puttede vi i den. Okay, det puttede vi i den furnace der. Så det røg jo ikke med noget. Men hvad var det, jeg så herinde? Nå, nej, vi er sgu da det samme sted.
Så skal vi bare lige herop. Finde alle mine ting. Det er bare godt det der, mand. Safir ud over alt safiret. Ja, okay. Det er sgu jævligt nok. Bare. Hvad fanden? Der er sgu lige til 3 pickaxes. 3 pickaxes. En skov. Fandme godt. Lad os se om vi kan komme op på det her. Har vi noget jord? Ja, det har vi. Ja, vi skal sgu nok også kunne komme op på et par stak sten. Hvis ikke bare den her. Det kan vi kraftedeme ikke. Det kunne vi. Skal vi bare lige have fundet den der furnace. Den er hernede. Den er stadig i gang med at brænde, kan man se. Ja, okay. Den har fået lavet en del. Så bliv dog færdig for helvede. Ja. Furnace. Hvad fanden gør den der så god? Jeg synes... Stop. Jeg synes ikke, man kan se recipien på den der. Nå, det er nok bare sådan der. Lad os se. Collector. Det er sådan en, der er sådan en, det er sådan en maskine, der er sådan en, der rigtig gerne have. Relay Mark 3. Så skal jeg fandme også bruge. Så jeg skal nok have noget quarry på grund af. Jeg gider ikke til at gå ned og mine efter obsidian med de med grund af, når man lige så godt bare kan finde det med en fucking quarry. Spiller man heller ikke sin pickaxe og sådan noget op. Så. Det var så fandme ikke lige. Hvor lang tid vi har været i gang. Det kan også være pisse ligegyldigt. Come on. Og jeg skal også snart på ferie her, så der kommer ikke så meget ud her. Om en uge, der kommer der ikke noget ud. Og der skal jeg på camping og hvad helvede ellers det, men det må man jo så tage med. Jeg skal se om jeg kan få optaget noget, men jeg skal fandme ikke falde derud igen. Eller i nat. Jeg ved ikke hjem i nat. Så lukker vi af lige her. Bang. Bang, bang. Bang, bang. Er du klar? And we can't stop, and we won't stop. Da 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 da. Yeah. Skal vi også lige have sat nogle fakler og sådan noget på af. Kraften med den der. Så jeg direkte lige kan komme over til den der, i stedet for at skulle flytte min hånd.
Så jeg skal scroll helt derover, det gider jeg kraftedeme ikke. Så derfor kan man lige så godt bare sætte den der. Ja, vi skal også lige have noget marble. Som sagt, på min anden computer, der jeg spiller på min barber lige nu, så på min anden computer, der den er som sagt meget bedre, så der kan jeg komme til at spille med Swagspy og Babycraft. Så det bliver nok en smule bedre. Det her. Der har vi lige fundet det mest rare i hele spillet, som man kan finde af en år. Det er bare en tungsten. Så skal vi bare lige have en kondenser, på grund af at vi kan ikke bruge det til en skid andet. Det er sådan lidt... Hvorfor så sur? Fandme en aggressiv lava, mand. Yes, like that. Flere tools. Silver, det skal vi ikke bruge til noget endnu. Så. Stop. Stop for helvede. Det ville simpelthen være så surt, hvis jeg faldt ned der lige nu. Så derfor falder vi nemlig ikke noget af, se. Nu passer vi lige på. Bum. Bum. Så se, æv. Det er som om det redstone, det skal vi fandme have. Og Nikolaj, det kan vi bruge til EMC og Bluetricity og sådan noget. Så vi får bare lige en. Det var sgu da sindssygt. Sådan noget. Det var dejligt. This is softcore internet porn. Ej, pis. Mere tungsten. Det er vi fandme golden lige nu, mand. Mere tungsten. Mere. Okay, det var bare silver. Pis. Mere tungsten. Der var fucking mere tungsten. Mere tungsten. Så kommer der kul. Ja. Fuck, vi er det, mand. Vi har bare fundet 7 af de mest rare ting i det hele, men bare ingen fucking diamanter, skulle jeg til at sige. Det passer så ikke længere.
her diamant her, og så stopper vi optagelsen. Fordi at så har vi vist også noget af det der godt. Sådan god lang tid. Så. Kommer lige hurtigt herhen. Nu snupper det. Det ser godt ud. Så tænker jeg bare, at nej, pis. Vi skal lige sætte en blok. Blok. Vi skal også sætte en blok under der. Så. Så derfor gør vi sådan her. Gider virkelig ikke. Sådan der. Se. Til en ny pickaxe. Det er fandme godt. Nå. Mere tungsten. Hvis ikke vi er heldige, hvad er vi så? Mere. Nå. Jeg må nok